Hvad søren? Et kamera? Jeg er vist kommet ind i et studie her. Og det er fredag. Det er da noget underligt noget, det her. Nå, men gud ja, det er der late night show. Gud ja. Søren Ole! Det er over min fatte evne, det her. Jeg skal bruge noget hjælp her. Kom. Kan du ikke klare det her late night show her? Fordi så, jeg har lige noget, jeg skal. Det er helt i orden. Jeg skal nok prøve at tage over herfra, og så... Så kører vi et show igennem. Top dollar. Vi ses. Det gør vi. Gamle jæs. Kan man sige det i flertal? Der skal vi have en dansk lag over. Her er det gode gamle Jakob Riising, der måske på samme måde som jeg har givet corona op. Ser jeg tyk ud, så er det fordi, at jeg filmer nedefra. Det må man aldrig gøre. Og på nuværende tidspunkt har jeg spist i hvert fald 20 flødeskumskager fastelavnsboller. Godt, det er stoppet med det. Prøv at høre, jeg vil bare sige, hold ud, venner. I kan gøre det. I er ungdommen. Det skal nok gå alt sammen. Jeg håber i den grad, at I snart får lov til at komme tilbage til skolen. Prøv at høre, det skal nok gå. I snart tilbage i skolen, jeg ved det. Held og lykke derude. Kære børn, jeg vil gerne sende en hilsen til jer som borgmester i Tønder. I er simpelthen så heldige, at I får lov at flytte ind i en helt ny skole. Og I har virkelig noget at glæde jer til. Jeg har været inde og se den. Den er bare helt fantastisk. Og jeg er sikker på, at I vil blive rigtig glade for den. Vi har simpelthen besluttet at bygge en ny skole i Tønder Kommune, fordi vi synes, det er så vigtigt, at I har et godt sted at gå i skole og lære en hel masse ting, og være sammen med jeres kammerater og være sammen med jeres lærere. Og det håber jeg, at I snart får lov til at være. Så en hilsen herfra, og jeg håber, I bliver rigtig glade for jeres nye skole. Nå, vi skal til i gang. Shit, jeg har glemt, jeg skulle spørge Claus om noget. Claus, er du der stadigvæk? Hvad så? Prøv lige at komme ind. Okay. Jeg har lige et par spørgsmål til dig. Så er det heldigt, jeg ikke må tage hjem. Ja. Nå. Jamen, velkommen til Late Night Show, som du selv har budt velkommen til. Men vi skal lige have et par spørgsmål ud af dig. For der går nogle sjove spørgsmål rundt blandt eleverne. Og samtidig med, så har jeg også nogle gode spørgsmål til dig omkring den nye skole. Altså, hvad er det fede ved den nye skole? Jamen altså, der er rigtig mange ting, der er fede ved den nye skole. Blandt andet det, at vi har nogle fede rum, man kan sidde og arbejde i ude, når man sådan skal ud og lave gruppearbejde. På den her skole, som vi har haft indtil videre, der har det været sådan, at når man skulle ud på gangene, så skulle man have både jakke og overtrækstøj med for at kunne holde varmen nogenlunde. Altså bare sådan en banal ting, sådan en simple ting på den nye skole, det spiller bare. Der er også nogle mega fede fællesrum der, og så er det, at den er ny, at den er opdateret, den er simpelthen moderne. Det er en skole, som man bygger den nu, og ikke som man byggede den fra, da farfar var ung. Så der er rigtig mange fede ting ved den nye skole. Det. Kan du sige noget omkring farverne nede på den nye skole? Jeg har hørt, at der er nogen, der siger, at det bliver grøn, og nogen, der har så hørt, jeg har hørt nogen, der siger, at den bliver blå. Og altså det der med at være indenfor gulvene, er det ikke bare helt almindeligt ligesom her, eller hvordan? Både og. Altså, jeg tror nok, den farve, der er mest af, det er hvid. Det er virkelig en hvid. Ja. Altså, fordi væggene er hvide. Og så må man sige, at nogle af gulvene på mellemtrinnen, det vil sige fra 3. klasse op efter, og gulvene i udskolingen, de er grønne. Og jeg synes, det er en rigtig fed grøn farve. Og det synes de fleste, jeg har haft med dernede også, men den er lidt speciel, det vil jeg godt indrømme. Så er der nogle af de andre gulvfarver, der er sådan lidt mere almindelige, sådan lidt støvet blå og grå, som vi kender det fra rigtig mange skoler i tiden. Men der er noget grønt, det er der. Jeg har altså også hørt nogle rygter, og de går lidt på, at der ikke er klasseværelser til alle. Kan det passe? Ja, men det er klasseværelser på en anden måde, end vi er vant til. For de helt små, der er det sådan lidt klasseværelser, som vi kender det. Der er nogle trapper og nogle ting inde i. For mellemtrin, der er det også rimelig almindelige klasseværelser med vægge og døre og den slags. Nogle fede udsigter i øvrigt, ud over marsken. Og så for udskolingen, der er det sådan, at der er et klasseværelse, der er sådan, ligesom vi kender det, lidt større end dem vi kender nu. Hvor der er en væg i, sådan, så det er lidt delt op. Og så er der et andet klasseområde, hedder det så. Ja. Som er sådan lidt et mellemstort rum, hvor man kan have et oplæg inde i. Og så er det to lidt mindre rum, hvor der kan sidde to grupper i hver rum og arbejde. Okay. Og det betyder, at man har det samme, kan man sige, der er døre, der er vægge, der er vinduer, som man har, men klasseværelserne er bare delt op på en anden måde. Det er det nye i byggeriet. Okay.
Det lyder fedt nok. Så der er et sted at være til alle. Der er et sted at være til alle, og vi sørger for, at der også er en stol at sidde på. Det er dejligt. Jamen, jeg tror, det var de spørgsmål, jeg havde til dig. Men jeg håber, at du kommer godt i gang nede på den nye skole, sammen med alle dine elever i hvert fald. Og jeg håber, det bliver en rigtig fed tid, I går i møde. Og især, når alle de store elever også kommer tilbage. For det savner de godt nok. Ja, og vi savner dem også rigtig meget. Det var dejligt, at de små de startede, men det bliver rigtig dejligt, når de store også kommer. Det glæder vi os til. Men du må skynde dig hjem og holde weekend nu, og så ses vi lige pludselig. Det gør vi. Hej 7. A. Jeg håber snart, vi ses igen. I dag sidder jeg ude på min arbejdsplads. Jeg har lige gjort vores klasselokale klart, så når vi får lov til at komme i skole igen, så er det hele klart til jer. Pas godt på jer selv, og så ses vi jo på skærmen igen lige om lidt. Hej. Hej i 7. C, og også hej til alle jer andre. Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi forhåbentlig snart skal i rigtig skole igen og mødes der, og jeg glæder mig til sammen med jer at tage en helt ny skole i brug. Hej hej. Hej Nina. Vi savner jer altså herhenne på skolen. Vi glæder os til, at I kommer tilbage, og vi ses forhåbentlig snart. Nå, nu skal vi have næste gæst i studiet, men jeg skal lige herovre sidde inde, fordi at, han skal nemlig sidde herovre, den næste gæst. Apropos Claus, så tænker jeg, at vi skal have næste gæst i studiet. Og der kommer endnu en Claus. Men en Claus, der er lærer i stedet for inspektør. Så giv en varm velkomst til Claus. Hey! Goddag! Så er det Ole! I kampen røver, godt at se dig! Lige måde! Ej, fedt! Ej, nå, det er dig, der sidder her. Det er... Godt at se dig. I lige måde. Ja. Hvad så, du har fuld energi og... Ja, det synes jeg. Ja, det... Vi er jo trætte, vi er jo langarme, vi er jo flyttet nu i flere dage og flere uger. Og... Ja, for søren. Men nu er vi på plads, og de første unger, de er begyndt at gå i skole dernede, og det er fantastisk. Det er dejligt. Men jeg ved jo også, at du har haft et lidt andet projekt med at hjælpe med at flytte alle de her ting nede fra skolen. Ja. Den gamle skole. Ja. Og der var masser af ting, der skulle pakkes ned og flyttes, og har du har du hjulpet med det? Altså jeg vil sige, at jeg har hjulpet med noget, men vi kan ikke spørge, altså eleverne må ikke spørge, I må ikke spørge nogen af de andre lærere, om jeg har lavet noget, for så vil de sige, at det har jeg ikke. Men det, hvis du spørger mig, så har jeg slæbt sindssygt meget og tonsvis af ting, stablet og pakket og pakket ud og... Så ej, vi har lavet det jeg har lavet mest af, så Ole, det har faktisk været, jeg har haft med musik at gøre. Vi har sådan prøvet at fordele os rundt på, vi er jo nogen, der har nogle fag, som vi ligesom står for. Jeg står for musik, og så har jeg hjulpet med sammen med to af mine gode kollegaer, så vi tager os af det. Så det har vi pakket ned og pakket ud. Og så, så tænkte vi, fik lige en god idé. Det kunne være lidt sjovt måske at prøve at spille et nummer sammen. Ja. Og så spillede vi et nummer, og så, Og det endte faktisk ud af, at vi tænkte, det optager vi lige, og lige prøver at lave lidt ud af. Ej, hvor fedt. Så vi... Må vi få lov at se det? Ja, det må jeg gerne. Vi gjorde det, vi skulle lige have pakket ned, og så pakket vi ud. Og da vi så har pakket ud, så prøvede vi lige at optage det, og det blev faktisk rigtig godt. Hold så vi lavede lige, vi har sådan en lille skoleband her på skolen. Nice. Og så prøvede vi lige at... Lige, hold op. Lige spille en lille sang. Skal vi ikke lige... Skal vi ikke lige prøve at se det? Det kan vi godt. Jamen, velkommen til Skærpen til Statskole. Anno 2021, og som I kan se, så bor vi jo altså nærmest i flytterådet nu. Vi er slet ikke kommet på plads, men vi tænkte næsten, at vi er nødt til at spille en lille sang for i vores nye musiklokale. Og vi har udsigt, hvis man lige flytter, så har vi simpelthen udsigt ud over marsen bagved. Så den kan I nyde, hvis ikke vi er kønne nok at kigge på. Ha' en lille sang til, skal jeg have et nummer, der hedder Midt om natten.
Hold da kæft, mand. Det var sat med godt, Claus. Ja, det er til X-Factor, er det ikke? Det er sgu da lige så X-Factor. Ja, jeg tror nok Blackman, han ville synes, det der, det var... Det der, kunne I fandme godt have, der kunne I godt have været med i det her X-Factor, i stedet for nogle andre. Ja. Og det synes jeg. Ja, vi ser godt ud, faktisk. Ja. Hvordan synes du, det er at arbejde derhjemmefra, Claus? Det er sjovt de første 14 dage. Og det var det både i første bølge og i anden bølge, sådan, fordi det er nyt og det er anderledes. Ungerne synes også, det var sjovt de første 14 dage, og så stille og roligt, så er det ligesom, jeg tror også, de voksne, der har siddet derhjemme med hjemmekontor, så dør man stille og roligt. Altså, det er ikke så sjovt. Nej, man sidder og kigger ind i den skærm dag efter dag, og især for ungerne, de sidder jo, altså eleverne sidder mange flere timer, end vi gør. Så for dem, der er det endnu mere dræbende end os. Altså bare her anden gang fungerer tingene meget bedre, end første gang, vi var hjemsendt, fordi der blev vi kastet for løverne. Der var ingen, der vidste, hvad vi skulle gøre. Alle skulle til at gribe og opfinde en dyb tallerken. Hvad synes du, der var den største forskel? Det er, at man ikke har kontakt. Fordi der er jo ikke nogen af os, der er blevet lærer eller pædagog for den sags skyld, for at sidde bag en skærm og ikke kan mærke mennesker. Vi er blevet der, fordi vi kan lide at mærke mennesker. Så det er den helt klart største også udfordring, at man sidder bare sådan. Der er ikke den der følelse. Og vi savner de store rigtig meget, så vi håber... Snart de må komme igen. Det kunne være rigtig dejligt. Så må du også savne alle dine kollegaer. Ja, vi mangler. Og, jamen, vi mangler jo både at få fejret, at vi flyttet ind et nyt sted. Vi mangler også at få fejret, at vi skal flytte ud herfra. Altså, jeg tror, vi ikke har fået sagt ordentligt farvel til det her. Nej. Fordi vi blev nærmest smidt ud, eller smidt hjem, inden vi kunne nå at sige farvel til det. Så det var sådan lidt... Det var lidt træls, at vi ikke har fået en ordentlig afslutning på det. Hvad synes du er det fedeste ved den nye skole? Det fedeste er, at vi får lov til at flytte ned i noget, som er sprit ny. Der er ikke ret mange børn i Danmark, ikke ret mange skolebørn, der får lov til at flytte ind i noget, der er helt, helt nyt. Så bliver det sådan, at man flytter ind i en afdeling, eller der er bygget en vinkel på en skole, eller hvad for en eller anden. Her får vi en helt ny skole. Alt, hvad vi kommer ned i, det er nyt. Hej, her er en lille hilsen til 7. B. Og vinke. Det er efterhånden lang tid siden, vi har set hinanden. Og jeg krydser fingre for, at vi når at se hinanden, inden min barsel begynder. Krydser vi fingre. Og ha' det godt så længe. Hej. Men hvor mødes man henne? På den nye skole, det hedder, det bliver Vaden, hedder det. Vaden? Det bliver sådan, forestil dig skolen, det er sådan ligesom et H med nogle ben i. Og så inde i midten, det kommer til at hedde Vaden, for eksempel. Kæmpe rum. Altså nogle fede gruppelokaler, arbejdsrum, nogle små huller, man kan kravle ind i og sidde altså og hygge sig, hyggekroge. Så prøve at lave nye kultur. Måske, altså, det vi skaber nu, det vil der jo være, den kultur vil skulle være kulturdannende i mange, mange år frem. Ja. Så de elever, der nu starter ned på ny skole, de er faktisk med til at skabe noget helt, helt nyt. Det tror jeg, de tænker over, før vi er i gang dernede, ikke? Men de er med til at skabe en ny kultur. Det må være mega fedt. Det der tankpasser. Man kalder det tankpasserpædagogik, når børn bare sidder i en stor klump foran, og så står lærerne og holder foredrag. Det er jo sådan noget, man ligesom går mere og mere væk fra. Så de skal ud og sidde i grupper og arbejde og snakke med hinanden og undersøge ting og lave små projekter og sådan noget. Og der er faciliteterne 100 gange bedre. Så det synes jeg, det er det fede. Altså det er en skole, der snakker ind i en fremtid. Jamen hej til alle på Skærbæk Distrikts Skole. Det er Brise R, som kommer med en lille videohilsen. Jeg vil sige stort tillykke med den nye skole. Jeg håber, den er med til at kunne udvikle jer og få en masse gode oplevelser i fremtiden. Hvis jeg har en masse drømme, så gå efter dem. Også selvom folk de en gang imellem kan finde på at fortælle jer, at I kan ikke gøre det, og I kan ikke gøre det, og I kan ikke gøre det. Så skal jeg så tro på jer selv og give den gas, så kan jeg så godt opnå alle de drømme, I har her i livet. Men nyd den nye skole. Jeg håber forhåbentlig at kunne se den på et eller andet tidspunkt i fremtiden, når det hele åbner op igen. Men ha' det godt. Danmarks fedeste skole, og mest moderne skole, ja. Og bedste udsigt. Bedste udsigt, og de bedste lærere i øvrigt, hvis vi lige kan nå for den. Selvfølgelig. Nå, jamen jeg har faktisk lige spørgsmål mere til dig også. Nå. Hvordan synes du egentlig, fordi nu alle eleverne, de har spurgt mig, i hvert fald nogen har spurgt mig, hvordan synes du egentlig selv, du er som lærer? Ja. Spørger du mig, hvordan jeg er som lærer? Ja, hvordan synes du egentlig selv, du er som lærer? Jamen jeg tror, jeg er sådan... Nej, ved du hvad, det behøver du slet ikke at svare på. Jeg har ikke svaret på det. Nej, for ved du hvad, jeg har faktisk en, som har sagt lidt om, hvordan du er som lærer. Ej, hvor spændende. Så lad os lige prøve at se det en gang. Ja. Claus Christensen, vores klasselærer, er både en sjov og dygtig lærer. Han har en inspirerende måde at undervise på, så det slet ikke føles svært eller kedeligt.
Han er der altid, hvis man har brug for at snakke om problemer, lige meget om det er skolerelateret eller bare generelt teenage-problemer. Man kan aldrig forgive for ham, for han er altid på god råd, man kan få med på vejen. Det hænger måske lidt sammen med, at han er bare en smule bullerbasse, som ung. Det har jeg i hvert fald hørt nogle voksne sige. Jamen, det var lidt sjovt at se. Ej, hvor sjovt. Det havde jeg ikke regnet med. Nej, men det er lidt sjovt at få nogle af eleverne til at sætte ord på, hvordan man er som lærer i hvert fald. Ja. Ej, hvor sjovt. Det skal jeg lige huske, at der er en, der skal have karakter på et tidspunkt. Jamen, så vil jeg da bare sige tusind tak for denne her gang i hvert fald. Og så kan du også komme hjem og holde weekend nu. Ja. Så, men tusind tak for den her gang. Skal vi lige lære en det gør vi så nu, og så ses vi lige om lidt. Vi ses lige om lidt. Og det gør vi også til jer unger derude, ikke? Lige om lidt, så ses vi. Kan I have det godt? Hej hej! Kære alle sammen, hjertelig tillykke med den nye Skærbæk Distriktsskole. Det er vigtigt for livet rundt omkring i landet, at der er gode skoler alle steder. Skolen i Skærbæk, den har altid været en god skole, men med de nye bygninger, så vil den også være en god skole langt ude i fremtiden. Det er ikke sikkert, at I alle sammen ved det, men jeg har faktisk gået på skolen her, på det, der i gamle dage hed Skærbæk Kommuneskole. Der var mange gode lærere, skolen havde en dygtig leder, og sådan er det heldigvis stadig. Jeg har tit tænkt på, hvad det var, der gjorde skolen så god. Jeg tror, det først og fremmest var, at lærerne var så dygtige. Ja, vi fik selvfølgelig en masse nyttige ting at vide, men der var også en masse forventninger til os som børn. Det var noget med, at vi godt kunne. Hvis vi ellers gad at sætte os ned og fokusere, så var bøgerne ikke så svære endda, og forventningerne var heller ikke alt for høje. Et sjovt eksempel på, at skolen tog børnene alvorligt, det oplevede jeg selv. Da jeg gik i 9. klasse og skulle i erhvervspraktik, så fik jeg fremstammet til min lærer, at jeg faktisk gerne ville i praktik på Christiansborg. Og det fik han ordnet, og jeg var så 2 uger på Christiansborg i erhvervspraktik, og 40 år efter jeg var i erhvervspraktik, der blev jeg valgt til Folketinget. Så det er jo en skole, der virkelig tager sine elever alvorligt. Og det gælder ikke kun for mig, det gælder også for jer. Om ikke så mange år, så er det jo jer børn og unge, der skal forvalte samfundet, når vi er blevet for gamle. Og det skal I jo mindst gøre lige så godt, som vi har gjort. Og I skal helst også gøre det bedre. Her i de nye bygninger, der har I de allerbedste rammer. Og derfor håber jeg, at de vil blive til gavn for alle, der har deres daglige gang her på skolen. Så endnu en gang hjerteligt tillykke med de nye bygninger til Skærbæk Distriktsskole. Nå, nu skal vi have et skift. Og Kjeld, du skal have en stol. Så kom ind og sæt dig. Hej, så nu. Halløj. Bufti. Åh, jeg får sagt, vi skal huske at spritte af også. Så. Tak. Sådan der. Velkommen til. Jo, tak for det. I min dejlige lille late night studie her. Ja. Jamen, Kjeld. Og det føles, at jeg kommer til at sænke. Er det en mængde, der er jo det her, der i de her 10, der er sikkert, du skal lige passe lidt over. Det kan godt være, den er, lige har kronerne over. Det er derfor, jeg har spritten af Kjeld. Ja. Ja, det er jo sådan mor for. Og det er jo sådan mor for. Det kan godt være, at det er nogen, der kender med i det, han ikke. Har du lange arme, ligesom Claus han har? Nu så jeg lige lidt, hvad Claus han pralte jo faktisk med de sådan. Claus han er en kaste her. Han går bare og kombinerer med alle folk der. Man skal tro, at han laver en masse ting. Han er god til at snakke. Men flytten over arbejde, det er sgu ikke lige Claus. Han har store armbevægelser. Nå, han er og så er han god om guitar. Det må jeg give ham. Kjeld, det er jo lidt specielt, når man er idrætslærer og skal arbejde hjemmefra, er det ikke det? Jo, det er for først mig og teknik. Ja, det har jeg altså også hørt. Mange sjove historier om, Kjeld. Det er drev og meat og... Nej, det er drev. Drev hedder og meat og kalender og hvad ved jeg. Altså, men jeg er faktisk kommet ind de fleste morgener og kom ind og tjekke børnene her, om de er der og det der. Men stod og lave idræt foran skærm derinde. første gang jeg skulle lave idræt derude, der så jeg, at det kun er halvleg krop, fordi jeg skærm den havde jeg fundet der forkert, så de kun så noget. Altså, de er jo skulle lave. De så kun af ben. Og jeg har jo musik derhjemme og høj plan, så jeg kunne ikke høre, at unge derinde, og man siger, de råbte, vi kan ikke se dig, vi kan ikke se dig. Men så var der nogen, der ringede til mig, så jeg tænkte, at de kan altså ikke se dem. Så må der jo lige have skærmen rettet til, så de kunne se det meste af kroppen, når jeg skulle lave noget tabata og nogle ting og sagde, nej, fordi til børn, de elsker jo at røre sig. Og så skal stå hjemme foran en skærm og lave idræt, det er ikke det samme. Ej. Jeg skal helst have sådan, at jeg lige kan gå hen og give dem hjem, hvis jeg de gør det ordentligt.
og så har den der connecten til børn direkte, det kan du ikke rigtig i en skærm, så det er noget mærkeligt. Nej, det er sjovere at stå der i virkeligheden. Ja, det er det. Ja. Også at kan lave fis blade med de her unge mennesker her, og det kan de godt lide. Også det, ligesom vi mange dem, så mange de også os. Heldigvis da. Ja. Hej Femdage, vi savner jer. Vi har gjort jeres klasselokale klar til jer nede på den nye skole. Vi får den fedeste udsigt. Men vi mangler noget. Vi mangler jer. Så vi glæder os helt vildt til at se jer igen. Hej, verdens bedste 6. B. Vi står her i jeres nye klasselokale og vil lige hilse på jer. Vi, som I ved, savner jer rigtig meget. Og vi glæder os rigtig meget til, at I kommer og indtager det her lokale. Vi vil gerne sige tusind tak, fordi I bare er super gode. Og I tager bare det hele super godt og er med på alle vores skøre idéer. Så det er bare så fedt. Tak for det. Og et stort fællesskab har I også fået. Det er så skønt at se, at I er ude og kælke sammen, for eksempel. Så. Tak, og vi glæder os til at se jer. Vi savner jer. Vi savner jer rigtig meget. Hvordan har du egentlig nogle gode råd til, når man nu sidder hjemme bag skærmen eller sådan noget? Fordi det kan godt blive. Vi ved jo ikke, hvor lang tid endnu, at de store elever, de skal blive hjemme. Og har du nogle gode råd til, hvordan man lige kan holde sig lidt ekstra god i god form og få sig bevæget lidt? Og har noget godt musik, så Ole. Og du ved jo højere jo bedre, selvom vi er nogen af os, vi er jo lidt oppe i den anden ende af tabellen med alle omgøb. Men højt musik, det gør så, at man får krop i gang. Og når højt og når godt musik, så kommer man altså i gang, når jeg så er det hjemme. Altså det findes også simpelthen helt vildt mange ting inde på YouTube, hvor du kan finde frem. Og de sidste ting, vi begyndte med de store nu her, nu begynder vi at lave yoga med dem, og som vi skal lave, det er jo moderne lige nu her. En anden ting, vi har lavet, som jeg har lært nu her, i de her tider her, hvor især 9. jamen 7. og 9. de har fået hjemmeopgave i idræt. Der er nogle af de der stille børn der, de har faktisk været kanondygtige til at sætte nogle ting op og sende til os, så vi kan sætte hjemme og kigge, hvad de laver af opvarmningsprogrammer, styrkeprogrammer. Ej, det er og ting og så vi lærer faktisk godt noget ved det her, at det er ikke altid, det er godt at sætte nogen op foran nogle andre og vise nogle ting, men at man kan gøre det hjemme og så tage sig selv op og så sende til os i stedet for, så er man ikke så generet. Og vi rykker jo så lidt tættere, og vi håber, at til familien derhjemme, de laver nogle ting selv sammen med os. Så det er vi andre jo lærer, at vi rykker lidt tættere og kan lave nogle ting derhjemme også. Der sidder en masse af jer derude, som glæder sig helt vildt til at komme i skole igen. Og jeg håber i hvert fald snart, I kan komme afsted. For dengang jeg var elev, jeg kunne ikke drømme om at sidde derhjemme. Det må være helt enormt kedeligt. Men når man ser Kjeld inde i sin computer der og laver idræt, så tror jeg godt, at så får man sig et lille grin. Men Kjeld, I skal jo flytte ned til den nye skole. Hvordan tror du, det bliver? Jamen det bliver da fantastisk. Jeg får en lille lokale, hvor jeg kan lave lidt motorik ind i. Er det Kjelds rum? Ja, det vil jeg gerne kalde det, men jeg er sikker, at jeg får det helt for mig selv. Fordi det er noget med musik, det er inde ved siden af, og jeg skal så have endnu her sige, at vi skal dele nogle ting der, og det skal vi så kæmpe lidt om. Men vi får i hvert fald lidt motorik ned over skole, vi kan lave alt, så skal vi jo ned i fritidscenteret med det hele, og de små, vi skal derned. Ja. Så det giver en udfordring også for mig, som er vant til at bruge ribber og tove og bombe og ting og sager her, at vi skal have fundet ud af nogle ting dernede. Ja. For jeg kan godt lide at sætte en masse bane op, så det giver nogle udfordringer til de, især de små, men også de store med motorik og opstilling. Og parkour er jo også populære ting, som vi kan bruge den i, så det er mange ting, vi kan få gang i dernede. Jamen, jeg kan høre, at du er fuldt i gang med at planlægge en masse nye ting ned til den nye skole, hvordan I skal lave en ny idræt og motorik ind i den nye motorikrum, og også hvordan du skal finde ud af at lave idræt uden ribber og tårer og alt det her. Så du er fuldt i gang, kan jeg høre. Jeg siger tusind tak, fordi du vil komme i hvert fald, og så håber jeg snart, I kan komme i skole, og at Kjeld også kan komme ud og drille jer en masse. For det savner han helt vildt, har han sagt til mig. Yes. Kan du have det godt, Kjeld? Moin. Hej alle sammen på 8. årgang. Jeg håber, I har det rigtig godt. Jeg vil egentlig bare sige, at jeg savner jer rigtig meget. Jeg håber, at vi snart ses igen. Jeg mangler jeres de grin, vi har sammen. Og alle de udfordringer, I giver mig i hverdagen. Hej hej. Så er vi ved at være færdige med Late Night Show, men inden vi slutter, så skal vi lige have en fællessang. Og jeg tænker, at jeg kan godt afsløre, at I skal måske lige prøve at tage et billede af, når dig og din familie I sidder og synger, eller optage en video,
for så har jeg lige en god konkurrence bagefter. Men der er fællessang, og det er lige nu. Jamen og hej alle sammen igen, og velkommen nu den her gang til noget fællessang. Fordi nu har vi jo i lang, lang tid ikke kunne lave fællessang på Skærpen Distriktsskole, og så tænkte vi, det var nu bare anledning til det. Og vi har vores stormeister inden for fællesskabssang på skolen, det er jo dig, Bent. Og du har nået at synge den næste sang for os. Og så skal I synge med derude, det gælder alle jer unge, og det gælder forældre, det gælder alle sammen. Så giv dem fuld gas, og så synger vi alle sammen, hver for sig. Og vi skal synge, Birgit? Livstræet. Vi skal synge Livstræet. Giv den gas. Færdig med fællessang. Og det var dejligt lige at få rørt stemmemusklerne lidt. Jeg tænker, at de videoer eller de billeder, I har optaget nu, dem kan I... Så blev vi færdig med fællessang. Og det var dejligt lige at få rørt stemmemusklerne lidt. Jeg tænker, at de videoer eller de billeder, I har optaget nu, dem kan I gå ind og lægge ind på min Facebook side. Og så kan I vinde 2 biografbilletter. Så det bedste billede eller den bedste video kan vinde 2 biografbilletter ved at lægge sit billede eller video op inde i kommentaren på min Facebook-side. Så jeg håber, at I har hygget jer lige så meget som jeg har. Og så håber jeg, at I alle sammen kommer ned på den nye skole inden længe. Så ha' det rigtig godt, og ha' det sjovt.